Vi er ankommet til Milford Sound, simpelthen helt nede i bunden af New Zealand. Som I kan se, så regner det. Vi har lagt telt op her. Vi skal ligge her de næste 2 dage. Og i morgen så skal vi på en pissefed bådtur, som vi har glædet os ualmindeligt meget til. Fordi den skulle være sindssygt smuk. Så det kommer I til at se i den her video. Og så skal vi op på et hike, hvor vi både skal se vandfald bagefter, og så skulle der ligge en sø oppe på bjerget også. Så den tager vi bagefter, også i morgen. Klokken er mange, så vi skal bare ind og lave mad nu. Der er desværre meget tåget, men vi er omgivet af enorme flotte bjerge hele vejen rundt. Så det kunne ikke være bedre. Vi laver en chorizo pasta igen i dag. Det er jo simpelthen vores go-to. Den er nem. 4 ingredienser. Hurtigt at lave. Smager pissegodt. Sådan det. Hvor er vores køkken i dag? Men under en lille shelter. I regnvejret her har vi fundet ly. Godmorgen YouTube. Vi er on the road again. På vej ud mod Milford Sound Bay. Det er vores bådtur. Som I kan se, så er turen derude vanvittigt flot. Sigtbarheden er nede på 20 meter i dag. Så det er en god dag at sejle rundt og kigge ind på øen på. Øen, det er det jo ikke landet. Det har været en dejlig nat. Det har regnet hele natten, så vi vågnede til et fugtigt telt og en kold verden. Men vi kommer afsted. Nu må vi se, hvad båden har at byde på. I swear until my time is up. My style sex in the shower, fresh as fuck. Din mikrofon er ikke på. Okay, så det regnede, da vi stod op i morges, så vi kunne ikke lave kaffe, vi har ikke fået morgenmad. Og så kommer vi forbi det her totalt flotte lille campingplads, der har en café og har en kaffe, og det bliver så lækkert, og der er sygt mange insekter, så lad os skynde os ind. Morning. You already been taken care of? No. I like to order. Yeah, she's doing it? Yeah, no. I like to order. What would you like? Yeah, sorry. No worries. 2 cappuccino. Okay. And do you make like long black? Yeah. One of those. That's what. Awesome. That's it. And Wait. just for here, you guys? Yeah, we're sitting right there. Okay. Easy peasy. Thank you. Jeg kan da huske på, at vi valgte, der var det forskellen på en cappuccino og en latte. Det var, at cappuccino blev serveret i sådan en her kop, og latte blev serveret i et højt glas. Der var ikke nogen, vi arbejdede der i sommer. Der var ikke nogen, der vidste, hvordan man skummer mælk til en latte eller en cappuccino. Okay, vi er på farten igen. Vores båd ligger derovre. Vi skal ind igennem der. Really cool. Let's get it. Boarding begins. Morning. Good morning. Morning. Thank you. Welcome. Vi er live. Fra båden. With all these amazing people. Skal du sige det på engelsk? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg gjorde. Vi er på vej ind i The Abyss. Folk har både set Loch Ness og The Kraken herude. Stedet hedder Fjordlands. Milford Sound. Fjordlands Milford Sound. Så kan kaptajnen fortælle, at det friske vand, der ligger ovenpå her i vandet, kommer op fra bjergene, og det er farvet, så det er helt mørkt. Og så er der saltvand i et lag nedenunder. Og det saltvand, det tiltrækker så alle mørkvandsfisk. Så der er nogle unikke fisk hernede under, i laget af saltvand under friskvandet, eller ferskvand, som man normalt finder på 200 meters dybde, og her er de på 15 meters dybde. That's pretty cool. Så man kan se alle mulige seje fisk her, uden at behøve at dykke og slå sig selv ihjel. Det er virkelig interessant. Melle vil gerne se en delfin, men jeg tror sgu ikke, hun får det ønske opfyldt i dag. Jeg tror på det. Kan vi sige nogle funny facts om stedet her? Vanddybden er 303 meter det dybeste sted. Det er New Zealands største nationalpark. Hvor mange hektar? 1,2 millioner hektar. Bare kald mig Wikipedia. Det er en fjord. Det er en fjord, Ikke en sound. og ikke en sound. Hvad er sound på dansk? Lyd. Sund. Hvad? Et sund. Nå, jeg har misforstået det hele tiden. Jeg har hørt det som lyd. Altså noget for en lyd. Ja. Det er derfor, jeg ikke fatter det. Nå. Så har vi en anden fact. Det vandfald derovre.
det er det anden højeste naturlige vandfald i verden. 3 gange højere end Niagara Falls. Selvom Joe og jeg husker Niagara Falls som rimelig højt også. Ja, det er ret vildt. Den skal vi tættere på senere. En lille flat white til turen. Cheers. Der er fået en flue i, altså. She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes. Searching is so wrong. I miss the right time to love and leave her and disappear right after the song. So give me the night to show you, hold you. Don't leave me out with that. Legenden siger, at hvis man bliver sprayet af vandfaldet heromme, så vågner man i morgen og ser og føler sig 10 år yngre. Så men når vi skal køre hjem i morgen, så er jeg 15 og Joe er blevet 13. Så det er kun dig, der kan køre bilen. Vi er hoppet af båden ind i bilen, kørt et lille stykke væk. Er nu inde i en lille regnskov. Ikke så lille endda. Vi skulle have været op til en sø. Det tager 3,5 timer at komme derop. Men de har simpelthen lukket tracket til vores hal, så nu har vi kørt herned. Og jeg ved egentlig ikke, hvad vi skal forvente. Det er en lille tur ud, og så sker der noget. Og så... Jamen altså for helvede, hvad foregår der? Der er lukket. Vi prøver lige at gå op på den der. Nå ja venner, vi har helt glemt at sige, at vi prøver at ramme 300 subscribers. Så husk at like videoen, hvis I synes den har været god. Og hit that sub button. Let's growth. Kom og filme mig. Hvad er status? Status er, at jeg lige har haft en kamp med vores cooker. Vores trankgearsæt. Jeg prøvede at rengøre det, og så fik jeg lige fingeren ind under. Da jeg rengjorde det, så var det et kæmpe shit show, altså en blodscene. Nu står jeg her. Fået fortalt, at jeg skal stå med fingeren i vejret, indtil det størkner. Nu står jeg bare her og peger op på the one and only. The man above. Jeg hårdt, når man har haft bandana på i 48 timer. Nå, vi slutter vloggen her. Tak fordi I har set med. Vi er på vej ind og få dinner. Vi har en 14 timers roadtrip foran os. Vi skal op til toppen af Sydøen igen. Så vi ses bare i det næste. Ha' det godt.